Hvordan ser det ud med pladserne i kirken til årets konfirmation? Det ville ikke være fantastisk, hvis alle kunne få plads i kirken på den store dag. Det er muligt med streaming af konfirmationen på enten Facebook, YouTube eller et privat link. Så kan alle se med fra første pakket, når konfirmanterne konfirmeres, endda med navnet stående i nederste højre hjørne af skærmen. Vi fra Værfted Productions kommer og laver en flerkamera-produktion på dagen og skaber en professionel streaming af hele ceremonien i høj lyd- og billedkvalitet. Bagefter klipper vi hele konfirmationen sammen til et professionelt videominde til evig eje, som I får med i prisen. Kontakt os i dag og få booket streaming af jeres konfirmation.